Det er af stor betydning, at vi danskere lærer at forstå, at der er en tæt sammenhæng mellem, hvordan vi oplever andre, og hvordan andre oplever os. Det er vigtigt, at vi snart lærer at sætte os i andre sted. Hvor tit tænker vi på, at alle vores dumsmarte bemærkninger om for eksempel Ayatollahen svarer til, at nogle araber drillede Grundtvig? Og sådan ser det ud, når det er rygtedes, at der er en, der har tabt et visum. Meget morsomt alt sammen. Indtil man kommer til at tænke på, at den slags er lige så sårende, som hvis vi så en pH-lampe blive behandlet på denne måde. Goddag. I vores godte selv lægeuddannelse skal vi først have en omgang. Gæt, hvem der er syg. Kig nu godt efter. Sæt dig ned og pas dit tøj. Jeg har lige oplevet det mest forfærdelige gifeldrama nede hos bageren. Skal du med på ærkeenglen Gabriel Jensens ferieudflugter næste år? Dejlige mennesker, hverken manden eller konen. Tab og vind med samme ben. Det siger du. Men jeg var med, da Georg brændtes. Du må have det. Antabussen holder for døren. Tillykke, de har vundet en dejskraber. Og vi har selvfølgelig allerede gættet, at det er forfatteren til sketchen, der er syg. Han har i nogen tid lidt en alvorlig omgang ballet i ægget. Vi er på besøg på afdelingen for syge forfattere. Og alt fremler dem med nedslidte brokker og dårlige vitser, sider op og side ned af plagiater, stabler af direkte afskrifter. De mange sommerrevyer har bragt antallet af forfatterpatienter betydeligt i vejret. Den sketch er morsom. Jeg skreg og grin, da jeg skrev den. Den er morsom. Jeg er morsom. Jeg ved det. Jeg kan sagtens lave lårklasker. Giv mig bare en chance for at bevise det. Jeg vil ikke over til TV2. Jeg vil ikke over til Slejman. En nyskabelse er afdelingen for forfatternes ofre. Først ser vi her Kafka-rummet. Vil du have en kop kaffe? Det lyder godt. Du har vel travlt som sædvanlig. Jeg sparer op, så jeg kan købe hovedgården tilbage på de rette hænder. Det giver godsejeren dig aldrig lov til. Det bliver vi to om at bestemme. Vil du med mig til høstballet? Nej. Jeg er allerede blevet budt af Ib og Kim. Godsejerens sønner? Ja. Det er ikke noget selskab for dig. De er kun ude på at misbruge dig. Tror du virkelig? Sådan er de. Hvad skal vi da gøre? Lad os synde os ud af det. Løb nu til Ib og Kim. Det er lykken, der står på spil. For når stjernerne blinker oven, ja, så snupper jeg dig. Det vi lige har været vidne til, var de stakkels ofre for Morten Korchs digtning. Herhenne kommer vi så.
til en helt ny afdeling, så helt det hellige de eksperter, der ved, hvordan de er at optræde i fjernsynet. Her vil jeg så gå ind, til man får brug for mig igen. To, tak. Vi skal bare se det alle så. Ikke så store skridt, Bjarne! Kæft, mand! Hvor er de flotte, mand! Ja, se den store missekat. Miau, siger den. Nej, mand. De ser ud som om de keder sig. Skal ikke til at hoppe ned og lege med dem? Nej, nej, nu går vi hen og får en is. Oh, ja. Så vil jeg have en kung fu. Hov, hov, Bjarne! Små slag! Det må fame undskyld, Johansen. I næste uge prøver vi uden håndjern. Skal du så ikke holde i hånden mere? Jo, hvis du går pænt, Bjarne. Okay. Og ved du hvad, så er det her både hyggeligere og mere effektivt, end at lukke Vesterbro af i kampuniform. Det æder med dem rigtigt, Johansen, mand. Goddag, det er Inter Airways, Darkly. Goddag, det er Inter Airways, Darkly. Ja, jeg skulle lige have en billet. De bliver desværre nødt til at vente her. Skal vi bare sidde her? Skal vi ikke starte ud og lege? Nej, nej, hvor er det så åndssvagt, mand. Vi skal sgu da æde først. Hvorfor skal vi ikke lege? Brug brille eller tante Russe? Hold da kæft, mand Kæling. Tror du, min far og mor betaler flere hundrede kroner for, at jeg kan holde min fødselsdag her på McDonald's? Bare for at lege sådan noget gammeldags pis, mand Kæling. Well, små børn, har vi det ikke funny? Nu kommer den store surprise. Så skal vi have pølser! Røde pølser! Altså, hvad er der åndssmagt? Røde pølser, det er sgu da skide out! Vi kunne også lege far, mor og børn. Altså, hvorfor fanden har man taget sådan nogle skøre unger med til sin fødselsdag? Det er bare grusomt grundt, vi med. Ja, I er rent dumme danske, er I. Take it easy. I'll send Rambo. Yeah! Hold da kæft, mand! Sådan en, der jeg altid ønsker mig! Oh, oh, det er den bedste fødselsdag, jeg har haft, mand! Hold da kæft, mand! Hvor var den store æderfansen? Et øjeblik troede jeg, var rigtig død! Det var ret fejl, det var! Det er min fødselsdag, så det er mig, der bestemmer, hvad vi skal lege. Så vil jeg lege Alexis i dollars og have jer alle sammen. Ja, så kan han det overvære ham sønnen, der er bøs. Well, vi skal nok få lov til det hele. Nu er der ægte Coca-Cola til hele selskabet. Let the small children come to me, and I'll give them the free world. Det er helt naturligt, at... Dobbs! Ja, Dobbs. De har ringet til os. Må jeg komme ind? Ja, kom indenfor. Dobbs! Dobbs! Dobbs, Ryna! Hvad er det? Ja, vi er altså medlem af Villabyernes Spankingklub. Og Ryna der har altså fået nogle vanvittigt spændende idéer med en dejskraber. Ja, det er da helt naturligt. For en kvinde i hendes alder. Hvor gammel er du? Så er det så, at Ejner, han smører mine fødder ind i, hvad hedder det, vaseline. Og så tager jeg så gummistøvler på. Og så er det så, at jeg løber ned til Bilka, mens han render efter mig og råber til mig, at jeg er et... Svi! Ja, det kørte vi tema over allerede for et halvt år siden. Og når vi så kommer hjem, så tvinger Ryna mig til at kigge på et billede af min svigerfar, mens hun slår mig med vores datters dukker og synger tredje vers af Oles nye autobil. Det er den eneste måde, hun kan på. Ja, det er da helt naturligt. Det er der mange, der gør.
Sagde du tredje vers? Hvad er hunden så med? Hunden? Skulle den være det? Ja, det har vi utrolig mange opringninger om for tiden. Ja, det er jo ganske bestemt tredje vers. Men jeg kan ikke love jer, at I kommer i bladet. I dag har vi et par, der gør det under dynen med lyset slukket, fordi de holder hinanden. Personligt synes jeg, det er noget perverst svineri. Det lyder ulækkert. Ja, men det kan jo gå hen og blive det nye tema. Vi er trætte af disse sydlandske horder, der forsøger at sætte tænderne i dansk jord, udtaler pastoren fra Seem. Paven fastholder dog sin plan om snart at besøge Danmark. Lykkede jeg karetsdagen, Anker. Den sad lige i overenskomsten. Kom ud med hænderne over hovedet. Fart på, violvind. Hvad laver du på Amadeus? Køllede Kit har udfordret Arizona Anker til duel. Og hvad så med din egen lille hyggelige firkløverfamilie? Jamen, det er jo netop for at redde firkløveret, så jeg kan ride sejrrigt ind i solnedgangen. Nå jo, men du har vist ikke tænkt på alle, pøller. Hvad? Hvem? Calamity Britter, din lille valdusker! Tag den! Nej! Og nej! Nej! Hvis det er stemmer, du vil have, så kan du få den her! Aha! Mor! Mor! Galop, Amadeus! Endelig lidt stemning. Så kan I kraftedeme godt smække vognportene op i talentløse fladpander. Nu skal farmand til fadet. Hvad var det? Jo, var han den solskoldede sømandsbisse, der står og puster. Kan han puste huset omkuld? Skal vi ikke gemme os? Slap dog af, din piveskid. Og stik mig så den skyder der, inden du kommer til skade. Kæft, hvor er der fin i dag, Christian. Skal du ud og rasle faste lav? Jeg skal ud og plante natur i marginaljordene. Det bliver så kønt. Du holder bare pønerne væk, din lille kratlusker. Men siden du er så glad for natur, spis! Pølle, Britta træner. Så nu er jeg snart træt af jer to. Så gå dog ud og plant den natur, Christian. Jeg må godt få pølle, jeg må godt få pølle. Nu skal jeg. Den bliver plantet, gør den. Nu skal farmand fanen fløjt med snart for afluset jeres lille løgnebutik. Hvad er det? Det lyder som den onde selv. Nu kommer han. Nu kommer han. Sådan en gang sømandsgejl ordner mor her med venstre hånd. Vi hører en god samvittighed. Ved I, hvordan man får en deprimeret langtidsledig ned fra et træ? Man skærer rebet over. Altså, rebet skærer. Så er det sengetid, Pølle. Regeringen vil fortsætte sin genopretningspolitik, også efter et kommende folketingsvalg. Vi ser optimistisk frem til en ny firkløverregering under det konservative folkepartis ubestridte ledelse. Kryds ved liste C for en sober og værdig fremtid. Tak. Nu var han der igen, den snemme. Nej, de har glemt at snukke for pølle. Vi ser optimistisk frem til en ny. Godnat. Der var engang et lille hyggeligt land, hvor hverken frysende langtidsledige
eller økonomisk ruin kunne forstyrre den søde og velfortjente nattesøvn.